Ja, men vi skal så videre og over og kigge på, hvordan vi kan arbejde videre med de her data, der er kommet. Og det er egentlig ikke specielt kompliceret. Vi kunne faktisk sagtens gøre det her i Sheets, men det er nogle gange rart lige at arbejde i Excel, fordi Excel er også det, man ofte bruger i de virksomheder, I repræsenterer. Jeg holder fast i den måde, tingene er sorteret på her. Du husker nok, at de blev sorteret herovre. Og jeg kiggede ind i den branche, der hedder tøj. Jeg vælger at sige filer, download som Microsoft Excel. Gå ned i hjørnet her og sige åben. Og straks røg den over i Excel, og jeg siger ja tak, jeg vil gerne redigere det. Og du kan se, det er den samme opstilling, der er kommet her. Nu vil jeg gerne se igen alle svar og alle brancher her, så jeg markerer lige alt og siger OK, og her står det så. Det vi egentlig bare skal, det er at arbejde videre med det, ganske enkelt. Hvis nu jeg spurgte, hvor mange sæbebrancher er der i vores spørgeskema, jamen så kan man jo hurtigt overskue, der er en enkelt sæbebranche. Jeg var ikke helt klar over, at der var en branche i sæbe, men anyway. Hvis der nu var 150 svar, 200 svar, 1000 svar, så bliver det jo helt umuligt. Jeg tillader mig lige at indsætte en kolonne lige til højre for branchen, fordi det er branchen, jeg gerne vil måle på. Den kunne også have stået til venstre, skal siges. Det er ikke så vigtigt. Så prøver jeg at definere nogle cifre for hver enkelt branche. Elektronikbranchen får, fordi det er den, der står øverst lige her, et cifre 1. IT får så 2. Den var der også 2 af. Musik får 3. Sæbe får 4. Tekstil får 5. Tele, de får så 6, og det er også en 6'er, det er en 6'er, det er en 6'er, og en 7'er, og tøj og tekstil, er det det samme? Det tænker jeg, det er her. Se, den skarpe elev vil sige, hey, hvorfor var det ikke, at det blev defineret over i Google-analyse, og det er fuldstændig rigtigt, fuldstændig åndssvagt, at jeg skal stå og forholde mig til at fortolke på de her forskellige brancher. Men det er nu engang sådan, det er lige i det her eksempel. Nu har jeg så fået omdannet mine brancher, som er udtrykt ved tekst, til nogle cifre. Det kan jeg lettere arbejde med i Excel. Man kan faktisk godt tælle på formuleringer og tekst, men det er altså en lille smule nemmere at søge og tælle på cifre, sjovt nok. Jeg stiller mig i et tilfældigt felt. Det her det er altså E18. Det er bare nedenunder hele rækken her. Så går jeg op, og så siger jeg, jeg vil godt indsætte en formel. Det hedder så en funktion. Og jeg vil godt indsætte den, der hedder tæl, hvis. Jeg vil gerne tælle i den kolonne, som jeg nu kommer til, hvis noget helt konkret gælder. Jeg siger udføre. Den står så øverst, og jeg siger OK. Den tager jeg og kommer over i sådan et lille dialogvindue her, hvor jeg kan indtaste nogle forskellige ting. Se, så står der område først, og området, jeg gerne vil tælle i, det er dem her. Jeg vil gerne tælle, hvor mange forskellige brancher, jeg har, og det kan jeg jo gøre herinde, fordi nu har jeg jo defineret sådan forholdsvis tydeligt, hvilken branche, der har hvilke cifre. Og jeg vil godt vide, hvor mange etter er der. Nu starter jeg bare sådan fra starten af, for det er måske nok det smarteste. Så hvor mange etter er der? Og der har jeg ikke selv allerede regnet dem, der er, eller tal, der er 2. Jeg siger OK, og der står 2. Hvis nu jeg heroppe sagde, IT, lige den der, eller rettere, jeg går herned og tager den her, der hedder tele-elektronikforretning, og jeg finder ud af, jamen det er faktisk i virkeligheden 1'er, så talte den op, så var der pludselig 3. Jeg siger lige Ctrl-Z til den, altså fortryd, sådan, så er der 2. Se, den her øvelse, den skal så gentages nedenunder, således at man tæller 2'erne og 3'erne og 4'erne og 5'erne. Man kan så af overblikket, eller for overblikets skyld lige tilføje her. Sådan. Det fede er så, at når man så har fået det talt op, så kan man begynde at lave procentberegninger. Man kan begynde at lave en sum hernede og sige, hvor mange har vi så samlet set. Så det der egentlig er vigtigt, når vi har trukket data fra Sheets over Excel, det er i virkeligheden blot sådan lige i den her sammenhæng at kunne tælle og kunne beregne bagefter. Hvor mange procent ligger der så?
Og så det er sådan set, så det I skulle kunne i forhold til markedsanalyseopgaven, som kommer i morgen.